Han er tændt. Ja, okay. Hej sammen. Jeg ved godt, det er Rebecca, der plejer at lave introen, men i dag er det lige mig. Og jeg er Rebeccas veninde. Og jeg er her, fordi jeg gerne vil snakke om Rebecca. Jeg tror, hun har et problem. For noget tid siden, der fik Rebecca den her kampagne for BookBeat, som er en app, hvor man kan høre lydbøger og læse normale bøger. Det var ligesom der, det hele gik galt. Pludselig så havde hun bare ikke tid til hendes venner mere, hun isolerede sig, hun gik bare rundt i sin egen lille verden, og man kunne aldrig komme i kontakt til hende. Okay, så f.eks. her den ene dag, der var hun i gang med sådan en krimiroman. Jeg tror, den hed Skjulte Spor. Hun snakkede om, at det handlede noget om noget kidnapning og sådan noget. Og lige pludselig, så tror hun pludselig, hun er blevet detektiv. Altså det... Oh. Fuglene synger. Alt er bare skønt. Og det her... Åh, oh, for satan, hvad er... Gren. Meget mystisk. Okay, hvis jeg bare lige prøver her. Okay, ja, nej, ad. Smager af gren. Smager af gren, Rebecca, okay? En gren plus et træ. Okay, så hvis 1 meter plus 1 meter. Hvad med det her blad? Der smager også bare blad. Det her, det kunne betyde ingenting. En pige må være blevet kidnappet. Men hvem? Aha! Det var dig! Hvad? Jeg har løst mysteriet om den knækkede gren. Hvor er hun? Rebecca, hvad snakker du om? Jeg ved, du har en. Du har en et eller andet sted her. Hvor har du gemt den? Er hun herinde? Lille pige? Har jeg taget en lille pige? Jeg har ikke taget nogen. Du skal ikke spille dum med mig. I morges, der fortalte du mig, at du skulle ud og løbe en tur. Og jeg ved, du løber den samme rute hver dag. Du knækkede grenen. Hvordan vil du ellers forklare? Såret på dit ben! Jeg er skam. Åh, Gud. Jeg ser det hele. Jeg ser det hele, du. Altså, da jeg var i bad i morges, der skar jeg mig, da jeg blev ben. Men altså, kan det nu også passe? Jeg har ikke taget nogen lille pige. Hvor skal jeg lige hen? Lille pige, lille pige, kom nu. Bare rolig, lille pige. Jeg skal nok finde dig. Og så en anden dag, så har hun været i gang med nogle forskellige kærlighedsromaner. Jeg tror, den ene den hed Askepot på afveje. Og ja. Så pludselig så finder jeg hende sådan her. Ej, nu stopper det, Rebecca. Hvad laver du? Så bare prøv at finde, sgu der passer. Men ingen af dem passer, de er alle sammen for små, altså! Det er fordi, det er mine sko, det der. Jamen altså! Okay, hvad? Hvad du? Okay. Jo, altså, det... Altså, hvorfor skal du have så små sko? Okay. Er der nu? Er der nu? Så unaturligt at have så små fødder, altså. Og hvad er flere sko her? Du kan ikke engang passe den der kjole. Nå. Altså, det skal du ikke tænke på, altså. Fæn skal nok fikse den, altså. Hun kommer altid. Skal bare lige have fundet skoen først, ikke? Skal bare lige have fundet skoen først. Yes! Der var de. Jeg er klar. Jeg tror også, hun var i gang med en anden kærlighedsbog. Jeg tror, det var den der PS, jeg elsker dig. Og den, ja. Den har hun vist også lyttet til lidt for meget. Okay. Perfekt. Moments later. Hvad? Kære Elias, når du læser det her, er jeg død. Men du må ikke savne mig for meget. Køb dig en mælkesnit. Hvor er det smukt her, hvor er det smukt. P.S. Jeg elsker dig. Hilsen lille en. Rebecca! Nu må du stoppe. Du ved godt, du ikke behøver at skrive så mange breve til mig. Altså, du er lige inde i et andet værelse. Du er ikke ved at dø. Jamen, det er romantisk. Nej, nej. Det her, det er åndssvagt. Slut. Altså,
Kan I se, hvad jeg mener? Og lige pludselig så tror hun selvfølgelig også, at hun er blevet coach, fordi hun er lyttet til en eller anden personlig udvikling, træningsbog, et eller andet. Jeg tror, den hun var i gang med, hed Stærk, Let og Mæt. Og ja, lige pludselig tror hun bare, at hun er blevet ekspert på området. Det bliver bare så irriterende i længden. Virkelig. Er du sikker på, at du skal have nogen af dem der? Ja, det var planen. Ja. Hvis du gør dig 80% af et vægttab, det er faktisk kosten. Så de der chips, dem vil du fortryde nogen. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg skal nok hjælpe dig, ved du hvad. Jeg laver en madplan til dig. Vi laver et træningsprogram. Altså, det bliver skide godt. Om 30 dage, bum bum bum, så er du stærk, let, mæt. Ja, det bliver så, ej, wow. Det bliver så godt det her, ej. Jeg kan også vise dig nogle gode stræk, som er sådan mega gode til forbrænding og til at styrke dine mavemuskler og din core. Det styrker det hele. Det skal du se. Det hedder bananstrækket. Så du skal bare ned på jorden her. Bum, bum, bum. Okay, så op med armene. Det er selvfølgelig godt at have noget mere plads her, men op med armene. Ud til siden, ud til siden med benene. Og det her er bananstrækket. Det er skide godt. Okay, Rebecca, den prøver jeg senere, okay? Den Ja. Fedt. Hvor skal du have? Jeg har en masse andre gode stræk. Kom, jeg skal jeg vise dig dem. Jeg kan lære dig så meget. Og den nyeste bog, hun så har været i gang med, det er den, vi alle sammen kender. Eller nok de fleste kender. Harry Potter. Og så sidder hun bare og venter på at få et brev fra Hogwarts. Og hun tror pludselig, hun kan trylle, og jeg... Altså... Hvad laver du, Rebecca? Jeg venter selvfølgelig på et brev. Altså... Et brev. Et brev fra Hogwarts. Kom. Harry Potter er fiktion. Det findes ikke. Hun er skrubt her. Så du det? Så du det? Der var en hule! Hun er skrubt her. Hvad skal jeg nok gøre? Mit brev! Jeg er virkelig bekymret. Det mener du ikke. Det var det aller sidste stykke kødpølse. Det er ked af, altså vi kan bare lige gå ned og købe noget nyt. Det vil du fortryde. Hvad kan der være? Altså, det bliver ved, og det er en ny bog hver uge, det er en ny personlighed hver uge, og jeg... Det er ved at drive mig til vanvid. Jeg tror, det eneste rigtige at gøre, det er måske at bare tage den der lydbog fra hende. Tag hendes mobil fra hende, så hun slet ikke kan høre det mere. Det er det, vi gør. Ja! Jeg fandt den! Så har vi den! Okay, jeg gemmer den, så hun ikke bare lige kan finde den, for hun kommer helt sikkert til at prøve at lede efter den her. Sådan. Så håber jeg, at det hjælper på det. Moments later. En gang for mange år siden levede en kejser, som elskede. Det var så alt den her video. Jeg håber, I kunne lide min lille kreative twist på den her video. Jeg prøvede at gøre den en lille smule sjov. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en sketch, der var jeres yndlings. Det synes jeg ville være ret grinerende at se. Og selvfølgelig, hvis I selv gerne vil lytte til nogle lækre lydbøger, så har de en helt masse muligheder. Man kan gå ind og søge direkte under kategori, om det er romantisk, krimi. Altså, der er så mange valgmuligheder. Du får de første 30 dage gratis ved at bruge koden Rebecca30. Så det var så lidt. Og du har selvfølgelig mulighed for både at læse bøger, men også lytte til bøgerne herinde under den her app. Man kan jo lytte til de her bøger over det hele, når man er ude og går tur, når man ligger og soler.
Det er bare et dejligt lille verden at kunne komme hen i. De bøger, som jeg har lavet sketch ud fra i dag, de vil stå noget i beskrivelsen, hvis I gerne vil prøve at finde dem. Så ja, det tror jeg egentlig bare var alt for den her video. Hej hej! Mwah!